Denne video, jeg skal prøve at lave en rumba, en rumba box og en rumba shuffle. Rumba shuffle, det er noget vi kalder det her i vores klub. En rumba, det er tre trin, enten på 1, 2, 3 og laver ikke noget på nummer 4, eller den kan køre i halvtrin, så den her 1 og 2. Jeg prøver at vende mig om og laver rumba. Først laver jeg en rumba frem til højre, og jeg kører hele takten. Så vi går ud til højre på 1, samler til med venstre ben på 2, og går frem på højre på 3. Så laver vi ikke noget på nummer 4. Vi kan også lave et lille støt. Vi laver en forlandsrumba til venstre. Vi går til venstre på 1, går samler til på 2, og går frem på venstre på 3. Og igen laver vi ikke noget på nummer 4, men vi kan også lave et lille støt. Man kan også gå baglæns i en rumba. Vi laver en baglæns rumba til højre, går til siden på 1, samler til på 2, og går tilbage på 3. Laver ikke noget på nummer 4. Man kan også lave et lille støt. Man kan også lave et lille kick. Det kommer helt an på, hvad koreografen siger. En baglæns rumba til venstre. Vi går til siden på venstre på 1, samler til på 2, og går baglæns på 3. Og igen laver vi ikke noget på nummer 4. Vi kan også lave et lille støt. En rumba kan man samle som en rumbaboks. Det vil sige, at man laver både en forlæns og en baglæns rumba på de 8 count, man har. Eller hvis det er i halve takter, på de 4. Vi prøver at lave en rumbaboks på 8 takter. Til højre, til siden samler og frem. Vi går til siden på 1. Samler til på 2, går frem på 3, og ikke noget på nummer 4, eller et lille støt. Men for at lave rumbaen pæn, og hvis man ikke laver noget, så når man går til siden på venstre, kører man lige benet op omkring højre og ud til siden på 1, samler til på 2, og går tilbage på 3. Nu kører jeg den kun i 1, 2, 3, 4, men hvis det er rigtigt, så vil den se sådan her ud. Jeg prøver bare at tælle den, det siger på 1, samle 2, frem på 3, støt på 4, samle 5, siger på 5 her, samle 6, tilbage på 7 og støt på 8. Hvis den kører i halve takter, så går man til siden på 1, samle til på og går frem på 2. Går til siden på 3, samle til på og går tilbage på 4. Det var en rumba og en rumba shuffle, en rumba box. En rumba shuffle, som vi kalder det her, med shuffling boots, det er en sammensætning af to trin. Det er en sammensætning af en rumba og en shuffle. Vi går til siden, og vi shuffler fremad. Det er for at lave det nemmere for ham eller hende, der står og skal dirigere det hele. Vi går til siden på 1, samler til på 2 og shuffler frem på 3 og 4. Den kan også køre baglæns. Det gør vi til venstre. Vi går til siden på 5, samler til på 6 og shuffler baglæns på 7 og 8. Det var rumba, rumbabox og rumba shuffle.